Og velkommen. Mit navn er Nikolaj Abildgaard. Jeg er salgsdirektør og medejer af gartneriet By Grows. Vi er i gartneriet, der laver omkring 28 millioner planter om året, fordelt på 27 forskellige kulturer, hvor vi her har et lille udsnit af det. For eksempel de indendørskulturer, minimix af vores forskellige typer, vi har. Kalango 6 cm, Calendiva 6 cm, som er en af de rigtig store kulturer, vi har. En helårsproduktion af ca. 14 millioner planter om året. Velkommen til salgskontoret på By Grows. Det her sætter vi at koordinere alt lige fra diverse kundetilbud til al vores ordremodtagelse, som vi printer ud til vores 7 forskellige matrikler. Det er også herinde, vi sætter med vores lille in-house marketingafdeling, hvor vi sætter og kommer med forskellige konceptløsninger, lige fra diverse tilbud på emballage samt diverse kemikløsninger. By Grows er en relativt ny virksomhed. Vi startede op tilbage i 2014, og der var selvfølgelig en tid før da, og det var 2 traditionelle gartnerier, som fandt ud af det her med at få kompetencerne samlet. Det kunne styrke den fremtidige organisation og muligheden for at få en virksomhed, og en virksomhed trods alt med stordriftsfordel og en mulighed for at vækste. Så det gjorde vi i 2014. Før da var det 2 almindelige gartnerier, som var drevet på traditionel vis. Men begge gartnerier så den her mulighed for at få delt kompetencerne og få slået tingene sammen, altså en regulær fusion, som så blev til By Grows. Strategien var helt klart at have en vækst i de kommende år og få en palette af kultur, således vi ikke var så sårbare. Dansk gartneri har tit bestået af rigtig dygtige gartnere, der specialiserede sig på 1-2 kulturer, men sårbarheden var også, når kunderne valgte andre kulturer, jamen så stod man der. Hvad så? De 2 gartnerier startede som i 2014 med et areal samlet på ca. 100.000 kvadratmeter. I dag, 7 år efter, der har vi 200.000 kvadratmeter. Vi har netop gennemført en udvidelse på knap 15.000 kvadratmeter, helt nyt væksthusareal, som står klar til brug her om 14 dage. Det skal erstatte noget af de tidligere lejemål. Virksomhedens vigtigste ressource er vores medarbejdere. Vi har i dag 140 dygtige og engagerede medarbejdere, fordelt på 7 forskellige lokationer her omkring Odense. Vi ser lyst ind i fremtiden, og vi tror på, at ved en kontrolleret vækst, der kan vi skabe en fremtid for dansk gartneri også. Her hos By Grows har vi en vision: producere årstidens planter i balance med naturen. Derfor er vi også MPS, ABC og MPS GAP certificeret. I vores forsøgsareal tester vi løbende nye kulturer, og der afprøves også løbende dyrkningsmetoder igen for at bevæge os i retning af en mere bæredygtig produktion. Alle afdelingerne bliver opvarmet med fjernvarme fra Fynsværket, som producerer varmen på halm og affald, hvilket er godt for CO2-regnskabet.